Hallo derude. Hej, Line her. Hvem er der? Løs her. Jeg får en challenge. Og jeg er mega klar på at løse den. Og jeg synes jo simpelthen, at vi bare skulle komme i gang med. Udfordring nummer 1. Hop på et ben og få så mange Master Million Bounces, som du kan. På 3 minutter. Du skal hele tiden hoppe på et ben, også hvis bolden ryger væk. Det bliver stramt. Jeg fik 110 bounces. Det er hårdt. Jeg kunne i hvert fald god form af det. Så det var denne uges challenge. Hvis du gerne vil vinde en Master Million bold, så like den her video. Vi trækker lod om Master Million bold hver uge. Vi ses.